Godmorgen Anna, og velkommen til endnu en vlog. Jeg har faktisk glædet mig til i dag super super længe, fordi jeg har en aftale med en anden fransk bulldog mor om at gå en tur i en hundeskov. Det var en følger, der skrev til mig på Instagram, og vi bor forholdsvis tæt på hinanden. Så hende og hendes valp, som bare er et par uger ældre end Max, kommer og henter os lige om lidt, og så skal vi gå tur, og så skal jeg til Fyn. Og jeg glæder mig så meget til at se min familie, og det bliver så lækkert. Morgenmad. Skal vi komme ud og gå en tur med Dexter og Helena? Yeah! Okay, der er opstået en ukendt fejl på to lamper. Okay. Er det så morsyn? Så er Max og jeg kommet hjem fra gåtur med Helena, Dexter og Benjamin. Det var virkelig, virkelig hyggeligt, og det var så rart at kunne sådan snakke med en om valpe, og uden at virke irriterende, og ja, det var bare nice. Vi er lige kommet hjem, der går lige et par timer, inden mig og Max skal afsted igen, så vi nyder lige den sidste tid med far, inden vi skal på weekend. Så det er hyggeligt. Nu er vi faktisk på vej til togstationen. Min søde kæreste har været så sød og tilbudt at køre mig og Max til den nærmeste station, så vi kun skal med et tog, så det er rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Og Max er helt færdig efter at have leget med Dexter, så det skal nok blive en rigtig nem togtur. Jeg er kommet hjem til min familie. Hallo. Og jeg kunne ikke rigtig vlogge turen, fordi det var lidt besværligt, at jeg skulle holde øje med en kæmpe kuffert og en Max og mange mennesker. Og ja, mine to søde brødre. Den ene sidder der, den anden har virkelig fået kørt ham træt nu, så hvis ikke han var træt i forvejen, så tror jeg, han falder død om lige om lidt. Ellers gør han overhovedet ikke. Hej, Mor har tryllet lækker mad frem. Hun har holdt op. Hun har lavet nogle falafelbøffer til mig, og nogle koteletter til dem. Noget broccolisalat, noget quinoa-salat, kartofler. Og det er mega lækkert. Det ser mega lækkert ud, mor. Det er sjovt bare. Det er sjovt. Godmorgen, venner. Det er blevet lørdag nu, og i går der hyggede vi sådan set bare med aftensmad, blandt selv slik og Netflix, så det var rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg er min moder og jeg og lille Max på vej hjem til min morfar for lige at sige hej og lige høre ham, hvordan det går. Og så skal han se Max for første gang. Jeg er ikke engang klar over, han ved, han er blevet Oliver. Det tror jeg heller ikke, han er. Så det bliver spændende. Vi kan også give ham med Oliver. Og vi skal give ham til Oliver. Jo, så var det så. Nå, men han kan lidt anden størrelse. Ja. Men hun er også sådan en god rute. Ja, ja. Altså, der er slet ikke nogen. Først hun lige har i spor, så sådan noget, så var der ikke spor. Hvad er det herinde? Ja, hvad er det nu? Så fik jeg besøgt min morfar og hans kæreste, og de var begge to virkelig, virkelig, virkelig glade for Max. Så det er super fint. Som han også selv sagde, så er det jo hans første oldebarn. Så yes. Nu er vi faktisk på vej over til min mormor og hendes mand. Så jeg er spændt på at se, hvordan de reagerer. Du er rigtig med på rundtur i dag, hva' skat? Mor har købt den lille Max til mig. Hun var for nære til at købe. Jeg bad hende om en halv liter, så det gav hun kraftigt med, ikke? Så hun har købt en cykelpakke. Købe halvanden liter 12 kroner og en halv liter søn. Det er sådan set også lige meget, for jeg skal have det i min mund. Den er halv liter, jeg har ikke fået nogen endnu. Nej. Okay, Natasha Vind. Wannabe, siger vi så. Og det sagde man. Ikke også? Natasha Vind. Vind. Ja. Ikke Natasha Vind, Natasha Vind. Nå. Nu er vi kommet hjem fra bedsteforældrebesøg, og jeg skal altså have noget frokost, for jeg er mega sulten, så jeg har lige lavet en bolle med ost i forskellige former. Ost i brie, ost i... Min hund vil jo blive slået ihjel derinde. Ost i brieform, ost i skiveform. Jeg kan lide det, jeg skal have det, og jeg skal have det nu. Nå, nu er der gået nogle timer, og vi har været ude og lufte hundene. Jeg har været i bad, og jeg har lånt min mors nattrøje. Denne her. Med en fransk bulldog på. Max har allerede fundet sig til ret med den. Og nu så jeg lige spiser en skive chokolade, har jeg sige, som min veninde havde med i går. Og så skal vi have fundet en film at se på Netflix. The Strawless Real. Godmorgen venner, så blev det søndag, og vi sidder og sørger med i bilen igen. Og sørger med så, om vi ikke skal besøge endnu et sæt bedsteforældre. Min mor, hun skal til noget massage, halløj, og derfor så bliver mig og min ældste lillebror dem. Så er der hos min farmor og farfar, så de også lige kan få lov til at møde Max, og så jeg lige kan se dem. Det er jo ikke så tit,
jeg ser dem, når jeg bor i Region Hovedstaden jo. Og, ja, jeg er spændt på, hvad de siger. Så skal du besøge Olmer og Olfa. Ej, han har mange Olle-forældre. Ja, det har han altså lidt. Og jeg har heller ikke fået morgenmad nu, så jeg er sulten. Ah, kan du ikke skænke penge? Nå, ser du frisk ud. Mm-hmm. Så har han fået charmeret sig ind hos både sin oldefar og sin oldemor. Nu løber han rundt ned i min lillebror i haven. Og brænder lidt krudt af, ikke også? Ej, er det hyggeligt? Får du hovedet på en plads? Du burde have fotograferet hele tingene derhjemme. Ja, det tænker jeg også. Ja. En smart en. Hvad er den der dusk til? Det er den mikrofon. Nå, ja, selvfølgelig. Ja, jeg er nødt til at spørge, Katrine. Nu er vi kommet hjem efter en dejlig dag ved min farmor og farfar, og min mor, hun er så sød at stå og lave aftensmad lidt tidligt i dag, fordi jeg har fundet en billig orange billet home. Sweet home, og du vil lave en eller anden opskrift fra en app, du havde fundet, ikke? Sundere hverdag inspiration. Ja, sund inspiration. Sund inspiration har lavet en app. Og Mutti har fundet en opskrift. Ja, hun laver mange gode opskrifter. Hvad er den, hun hedder? Det er vegan, ikke? Det er fordi, vi er veganer. Nej. Det er det, vi har lyst til i dag. At være veganer? Ja. Det er vi om søndag. Nej, kun tager. En gang i dag. Det er altid dejligt. Hvis der sidder nogen derude nu og er i tvivl, så nej, vi er ikke asiater. Bum, så var jeg lige tilbage på Sjælland. Det har været svært at filme togrejsen med lillebrud der, men ham her har været så sød at hente os på stationen. Og han har åbenbart lavet lidt rundt, og han har åbenbart lavet lidt om i lejligheden, så det skal I se. Hvor skal jeg gå hen til? Lad os starte herinde. Okay. Skal vi lige have hunden med sådan noget? Har du lagt mit tøj sammen? Nej, du har hængt dit fjernsyn op. Nej. Og lagt mit tøj sammen. Er det dig, der har gjort det? Ja, det er sgu da mig. Det er Rasmus. Nej, det er ikke. Ej, hvor er du god. Tak, skat. Prøv at se, hvor fint der er med kablen og det hele. Ja. Så smooth ud, og den der hænger fast nu. Ja. Pisse godt. Så. Hvor skal jeg så hen nu? Så vi tager lige mit værelse. Vi tager lige fotos på kontor. Hvor mange af dine børn? Nej! Wow! Se et flot billede, skat! Ja! Ja! Har du taget det der? Ja, alle sammen har jeg taget. Prøv se, hvor flot. Har du taget dem alle sammen selv? Ja. Wow! Prøv se, hvor flot det er blevet her, skat. Ja, så smooth ud. Og opladerstationen herovre. Ja. Hvor er du god, skat. Nå, må jeg gå ind i stuen nu? Ja! Jeg har sådan set den, jeg er mest spændt på. Nu får du chok. Fuck, mand. Det er jo en biograf. Shit! Det er større end mig, mand. Hold da op. Ej, det er slet ikke så stort på billederne. Nej. Er det ikke flot på kablerne hernede? Der er slet ikke nogen. Jo. Det er så pænt. Ja. Fuck, mand. Er det dig, der har lagt tæppet sådan? Ja. Ej, det er Rasmus. Er det dig? Ja, det er mig, der har lagt tæppet. Shit. Skal du ud? Og du har også fjernet alt pakken ude på altanen. Ej, er du god, skat? Det er virkelig rart at komme hjem. Jeg kan også virkelig mærke, at ham her har trængt til det. Han er virkelig glad for både min mor og mine brødre, men jeg kan godt mærke, at han har savnet både sin far og at være hjemme sådan i vante omgivelser. Futter har fået noget rigtig flot, faktisk. Det vil jeg give ham. Han sidder lige og redigerer nu. Det er også der, hvor han ikke har været med på Fyn. Det er fordi, han har haft travlt med arbejde. Så nu sidder jeg lige sammen med Max, som lige falder til. Spiser nogle sukkerfri chips der, og drikker en Max. Og så tror jeg, skal se noget Natasha Wind, halløj, fordi jeg er lidt bagud på hendes vlogs. Jeg vil jo se hende fra, det ved jeg ikke, september eller sådan noget. Ups. Hvis man følger mig på Instagram, så har man nok set, at jeg laver de her opdateringer om aftenen, hvor jeg ligesom tigger af, hver gang jeg er gået en dag uden overspisning, og grunden til, at der er 21, er fordi at som min veninde Katrine Rosenqvist, som har givet mig ideen til at lave den her challenge, siger, så tager det 21 dage at ændre en vane, og jeg var begyndt at komme ind i en rigtig, rigtig dårlig vane. Ikke at jeg overspiste så vildt, som jeg har gjort førhen, men jeg brugte maden til sådan at kontrollere mine følelser og regulere og dulme med mad og alt det der. Og den rytme ville jeg bare gerne ud af, så nu er jeg begyndt hver aften, når jeg er kommet igennem en dag uden overspisning, så tigger jeg af.
Og det er virkelig motiverende for mig at kunne gøre det og også dele det på Instagram. Så det var bare et lille tip herfra. Hvis der så er en eller anden dag, hvor man ikke når det, så starter man bare forfra igen. Og så kan man eventuelt skrive sin rekord nedenunder, fordi ingen er perfekte, og der kommer til at være op- og nedtur i sådan en rejse her. Bare sådan, hvis folk tænker, at du ser ud til at klare det mega godt, så er jeg sådan ikke rigtig sådan, nej. Nu sidder jeg her og redigerer vloggen dagen efter, og det går op for mig, at jeg ikke har lavet nogen afslutning. Og jeg tror egentlig, at grunden til, at jeg er så dårlig til at vlogge lige ved siden, er, fordi jeg sådan kører mange dage sammen, og så tænker jeg, at jeg har filmet rigeligt, og så har jeg overhovedet ikke filmet rigeligt. Så jeg tror faktisk, at jeg fremover, i hvert fald det næste stykke tid, op til en eventuel vlog, mens jeg er stadig lidt usikker, prøver at vlogge sådan en dag i gang, og ikke flere dage sammen. For at se, om jeg så kan finde ud af at samle kameraet op lidt mere. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Husk at like og subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i min næste. Hej hej.